Hvad så der? Velkommen til endnu en video på min kanal. I dag, der spiller vi Five Nights at Freddy's 1'eren. Og jeg glæder mig meget. Men jeg kan heller ikke lide gyserspil, så ja. Yeah. Oh shit. First night. De plejer ikke at være slemme. Det er nemt. Nemt. Vi har den nemt. Jeg har aldrig. Fuck, det skræmmer mig det der. Okay, vi fik easter egget. De kigger på mig. Ej, vi fik den sgu igen. Okay, altså. Ham der, han jabber for meget. Tredje gang jeg har fået det der easter egg. Det der overhovedet kiggede på mig. Det der overhovedet kiggede ikke på mig før, vel? Ej, what? Oh, Bonnie er væk. Okay, Bonnie, vi har dig der. Jeg har dig locked up in. Oh. Okay. Bonnie går all in. Okay. Første gang hun har rykket, han har rykket så hurtigt. Oh. Shit. Var det? Jeg tror lige Bonnie var væk. Det er godt. Celebrate. Hvad skal vi celebrate? At vi... Øj! Skal vi celebrate, der er en kanin, der prøver at dræbe mig, altså. Jeg forstår ikke Chica. I alle spillene, der har hun skifter mellem det der runde hoved, hun har der, og så sådan et trekantet hoved. Har vi nok power overhovedet? Væk. Oh. Hvor er Bonnie henne? Hvor er Bonnie? Er det Bonnie? Den er poster. Ja, what? Se, nu står der Let's Party. Jeg har allerede fundet sådan 3 easter eggs eller sådan noget. Okay, hun rykkede sig. Kameraerne virker ikke. Hjælp. Okay. Vi har den. Det er kun night 1. Okay. Okay, det er endnu et easter egg. Okay, hun står lige deromme. Ja, Chuck! Kom så! Skid på, Chica. Du nåede ikke engang komme hen til mig. Gå hjem med dig. Kom så! Hello. Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats. Tak. I don't come off stage very often. Oj! I've heard he becomes a lot more active in the Okay, Foxy. So, hey, Okay. there are blind spots in your camera. Okay, buddy. Cameras, Jesus Christ, ikke Jesus. Oj. What? Okay, ind i det der rum. Gå hjem. Jeg fik dig. Skidt på, Bonnie. Okay, lad os bare lige chille lidt. Altså, der er ingen, der er efter os. Vi kan bare have døren lukket sådan lidt. Er det ham? Nej. Der, sindssygt. Okay, der. Okay, Bonnie vil så gerne dræbe mig. Nej. Hvor? Der. Bonnie. Skabet igen. Sindssygt. Ej, det kan jeg godt lide der. Hvis han bare skifter mellem de der to hele tiden, så er det fint nok. Ej. Okay, jeg har ikke særlig meget strøm. Væk med dig, Bonnie. Ja, hun er allerede gået igen. Okay! Bonnie, tag en chill pill. Sindssygt! Tredje gang. Jeg har fået dig 3 gange nu. Allerede væk igen. Hej! Hvad var det der fund? Okay, vi har Chica og Bonnie. Okay, de kommer på samme tid. Det er ikke rart. Den der dør har jeg lukket resten af tiden. Jeg tør ikke tage den op. Okay, der er stadig en Bonnie. Ja! What det her? Kom så. Nej, 3. Ej, Foxy. Okay, allerede på vej. Chica, hun går lidt. Nej. Min power. Jeg tror, det er den første night, vi dør på den her. Nej, vi skal bruge 85, og så skal vi... Hvis vi skal være på... Ja! Perfekt. Okay, perfekt.
Min calculations var rigtige. Mine calculations er gode. Okay, Foxy han er klar til at køre. Foxy han er klar til at løbe. Okay, Freddy han er gået. Han er derinde. Hvad har jeg gjort, Chica? Hun gider ikke engang attack mig. Jeg fik et chok. Hvorfor? Chica? Hvad har jeg gjort der? Chica hun er gået. Endelig attacker hun sgu. Foxy har været klar til at løbe i en halv time eller sådan noget. Altså, så løb dog. Du har chancen hele tiden. Jeg mener, at Chica har attacket en gang, og det har ikke været en slem gang. Okay, Freddy er gået videre sgu. Ja. Jamen det. Ja, tak. Kom så, man. Kom så. Nemt. Alt for nemt. Nej, 3 klaret. Nej, 4. Hvem banker på? Okay, Foxy han er der. What? Er det der? Plan vs. så? What the fuck? Okay, phone guy, er du okay? Okay, bunny pusher, bunny pusher, bunny pusher. Er Freddy stadig på scenen? Dan! Freddy, du er en skattebæst, du er. Okay, jeg spørger bare lige. Nej, jeg kom til at klikke ud i spillet. Nej! Jeg spørger bare lige, er Bunny okay? Har du brug for et kram eller sådan noget? Bunny er lige ved siden af mig, altså. Ja, nu er den i hvert fald lige ved siden af mig. Nej, jeg klikker ud igen, Shit. Kan jeg åbne? Hallo? Okay, nu glitcher Chica sgu også. Men tagger hun ikke? What? Chica, hvad har jeg gjort der? Altså... Du har tagget én gang. På 4 nætter. Sindssygt, Chica. Tak. Nu vil Chica gerne have mig. Hvorfor er der den der music box? Nej, jeg klikker ud af spillet. Nej, jeg er død her. Nej, what? Vi døde ikke. Jeg troede, det Bunny attackede der. Hun gik bare ind i skabet. Han. Vi lukker bare resten af dørene. Vi har 2 døre. De banker på døren. Fuck. Nej. Kom nu. Ja! Kom så, man. What? Døde han ikke i sidste? Døde phone guy ikke? Chica, hun er væk der. Okay, hun... What? Høj, det der phone call. Det der random skrig, der bare kommer ind imellem. What? Okay, Bunny, der. Okay, du Woody. Vægt. Den er ikke god, den her. Hvad er den der burst, der hele tiden kommer? Okay, Freddy. Det går virkelig dårligt der. Vi har brugt alt for meget power. Alt for meget. Den virker. Jeg tror, vi har tabt den her night. Hvordan er den ikke engang skiftet til 3 AM endnu? Det er ej, den der burst, der kommer hver gang kameraet ikke virker. Det er jo lyden fra en Fortnite burst. Okay, Chica, hun joinede partiet. Er nu værd, Chica? Tak, hun lod være.
Okay, man kan også høre hans laugh. Okay. Ja, så nu bliver vi nødt til at have den lukket. Livet begge. Okay. Nej, vi er så døde. Jeg vil bare gerne nå til 5 AM. Jeg bliver glad, hvis jeg når til 5 AM. Tagger der. Nået til 5 AM. Mål. Man. Det gør ondt at tabe på 5 AM, altså. Dum fucking Freddy. Ja, spil din musik. Kom nu! Bare for det gjort, bare for det gjort. Okay. Han tog virkelig... Nej, vi er så døde, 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 vi er så freaking døde. Ej! Jeg vidste godt, det ville komme. Oh my god. Jeg vidste godt, det ville komme. Hold da op, hvad har jeg gjort ved Freddy? Nå. Vi er blevet puttet i en Freddy suit. Nå. Ja, det er mindre heldigt. Jeg tror, vi slutter videoen her, så tak fordi I gad at se med. Hvis I nåede så langt. Ja, det går ondt den der. På 5 AM på sidste nat. Ja. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så smid gerne et like på videoen. Og abonner til kanalen. Og så er ikke mere end at sige, end at vi ses i næste video. Vi ses.